kan vi sige velkommen til David Tang her, som er en af primus motorerne i det svenske rullekompagni. Yay! Yes. Sideskoldning her, og interessant at se, han har jo stillet sig op lidt utraditionelt, men alligevel traditionelt i en skin-on frame kajak. Han kommer fint op her fra maveskoldningen. Nej, men liksom teknik. Stylish. Standardrulle. David Tang her. Rulle med pagajen i albuen her. Tilbage i startposition med det her. Ja. Så flot. Stormrulle. Stormrulle her. Ingen problemer for David her. Wow, godt flow i hans baglænsrulle, reverse sweep her. Wuff. Ja. Ryggradsrullen, det kører også bare. Ja, den kører også helt fint ud. Og hold bag ryggen her, et vanskeligt rul. Og det klarer han simpelthen uden problemer, altså. Ja! Det stikker dybt, det er det, der tit gør. Men han klarer den. Jeg husker at trække vejret, David. Der er masser af tid. Du har rigtig god, meget god tempo. Han bøjer pagajen hårdt der. Ja, jo, det gjorde. Ja. Garanteret hjemmelavet pagaj også. Ups. Ja. Og baglandsrulle med pagajen bag nakken her. Kaluf. Slask. Sådan. Så er vi allerede ude i et armhulerulle her. Shotgun her, ja. Vi er allerede ved rulle 11 her. Sådan der, flot. Lodret skoldning. Den er god. Helt ned og lad sig... Ja, wow. Ja, det er flot. Virkelig flot. Skoldning på dæk her. Ja, det kører bare.
Ja, det ser ud som jättesnyggt. Det er virkelig elegant her. Han kører også et gevaldigt, hvad har vi her, skoldning på. Så skoldning bag ryggen her. Ah, det er flot. Ned der. Skål. Yes. Ja, det er flot. Rul med krydsede hænder her. Yes. Wow. Härligt! Skoldning med pagajen holdt under kajakken her. Der skal virkelig trækkes både frem og tilbage her. Gum. Får han den rundt der? Ja, han kommer den op. Ja, det er godt. Der, han kommer godt i med pagajen der. Ja. Øj, han er også smidig, kan vi se. Den flade kajak. Bara gjort 6 minuter, ta det lugnt. Ja, så er det lugnt. Hvad har vi 10 minutter? 6:36. 6 minutter og 36 sekunder har du kun brugt. Og han er ved hurtig stormrul. En. 2. 3. 4. Stop. Ja. Oj. 6. Snyggt. Øj, det er flot. 4 styks. 4 styks. Ja, de hurtige danske sekunder. Ja, väldigt snabba. 40 sekunder. 1, 2, 3. Det bliver den. 4. Stop. 4 styks. 4 styks. Nej, han mangler standarderne. Hurtig standardhul. Og vi tæller 1. 2. Hold da op. 3. 4. 5. Stop. Wow. 5. 5 stykker. 5 styks. Hey! En. 2. 3. 4. 4. 5. Han fik også 5. 5 der. 5 styks. Så skal jeg have en. Fangstblære. David Tang. Yep. Snyggt, David. Ja. Er det roligt? Du har kun brugt 10 minutter. Hör du det, David? Du har bara använt 10 minuter. Jo.
Det ligger bra till. Det ligger bra till, ja. Det är korrekt. Hvornår er det hold med... Nej, han skal jo lige have først, alle de andre kastet 3. Ja. Så ja, skal han have kuglen. Så fint, ja. Snyggt. Fordæk til fordæk med kastetræ. Bagdæk til fordæk. Han kører også i et virkelig højt tempo, David her. Så fint, David. Snyggt. Wow. Så snyggt. Woho! Ja, fordæk til fordæk. Yay! Ja. Sådan. Bagdæk til fordæk. Bagdæk til fordæk. Fuld høring på. Ja. Härligt, David. Han har meget energi, hva'? Ja. Sindssygt. Ja, så Han er bare speedet. Speedet. Altså. Samme serie her med knyttet hånd. Nu börjar det bli svårt. Ja, nu begynder det lige præcis at blive svært, ja. Precis här börjar det bli svårt. Ja. Innan har det varit enkelt. Nu börjar det bli svårt. Ja, det är härligt. Uff, yes! Ja! Ja! Ja. Nice! Ja, nu är det riktigt så. Ja, David! Bra! Nice! Ja, Ja. Så godt, ja. Det er det der med, at der er den lange bane, man bliver sådan, hvornår skal jeg gøre noget, ikke også? Den er svær, den lange bane bagfra. Ja, det er godt. Så fint, David! Fordæk til fordæk. Måske er det David prøver her med... Ja! Ja, det er flot. Ja! Åh, nice! Og jeg går ud fra, at det er hans personlige sten. Det er en sten, han selv har haft med. Ja, det har du selv haft med. Uha. Det var lite mer här. Hun ruller kun med svenske sten. Ja. De kan noget, de svenske sten. Fra bagdæk til fordæk, rigtig svært rul. Det. Og kommer den op. Ja! Yes. Ja. Man skal lige vride sig der. Yes! Ja, der er simpelthen god kondi, altså. Man kører jo bare på, som om man nedsænker trækker en normal rygsæk. Ja, Ja, nice. det er godt. Albuerul. Eller? Ja.
Ja, det er godt. Snyggt David. Der er fuld power på her. Virkelig god kontakt med kajakken. Danmarksmesterskab i Grønlandsrull med svenske gæster. Han lægger op til straight jacket. Med Ja, det må han ikke. Ja. Så vidt vi hører fra dommerne, så skal det være i et flow. Ja, ja. Ja, det er godt kæmpet, David. Et svensk flow. Ja, okay, det var et svensk flow. Det går ikke så snabt. Ja, du har et skud til. Virkelig tænk også på at bruge nakken tilbage. Det er jo så flot, du gør det. Han trillar ur där. Skulder. Det var lite spännande. Han ska bara hålla. Ja. Jeg kan ikke hjælpe dig, David. Jeg kan det ikke. Nej. Du er helt alene. Ja. Man må godt se tommelfingrene, ikke? Må man ikke godt se tommelfingrene? Ja. David! Du må godt se, man må godt se tommelfingeren. Du må godt have dem herude. Nå, undskyld. Ja, du må godt have dem. Du skal ikke helt den. Du må godt have tom. Yes. Yes. Det giver lige lidt mere. Ah. Klarer du den? Kom igen, David! Vandmassage. Ja. Jeg tror ikke, han betragter det som massage. Ja, det er så godt. Andra hållet nu då. Godt kæmpet. Ja, andra hållet David. Ja. Ja, Kom igen. kom igen nu. Alla fötterna åt rätt håll nu. Ellers så skal vi have Halland og Skåne tilbage, jo, hvis du ikke klarer den. Ja, okay. Op i overfladen. Kapuff! Øj, det er godt det der. Øj. Tryck upp. Yes! Øj, hvor er det tæt på, der. Den er svær, ikke? Nå, det er den ikke, Niels. Jo. Ej, hvor jeg synes, jeg skal ikke sige noget. Ja, det er så tæt på. Bra jobbat David! Ja, det er så godt. Ja. Då har du 9 minuter på dig. 9 minuter på dig. 8,5. 8,5. Vi forventer meget her af David her. Der går rygter om, han runder de 20 i dag. Fina tag. Fine, gode tag, ja. Flat. Og mange af de andre, der lå meget og vippede. Jeg kan ikke lide at vide. Nej. Men jeg kom ikke så langt. Jeg rullede så også den gale vej. Ja. Det kostede der lige 4 meter. Han kommer meget dybt. Han har sikkert nogle gode. Han holder også yderligt på bagajen. Ja, han kommer dybt ned, gode tag. Vi nærmer os de 15 meter, tror jeg faktisk. Ja, det måste vara 20. Det vejer så meget.
Nej, inte tillbaka, inte tillbaka. Ja, det er flot. Wow. 21. 21. Igen. Igen, ja. Bra, David. En stor hånd til David Tang. Virkelig flot præstation her.